Okay, der findes mange, eller der findes næsten ingen videoer på nettet, hvor man kan se, hvordan man skal skifte sådan nogle viskerblade. Det her det er en Mazda 626 fra 95. Det man gør, altså, jeg løfter viskerbladet, så roterer jeg viskerbladet, så det står i lodret position. Og så er der sådan en lille dims her om bagved. Der er sådan en lille dims, som jeg trykker ned af her. Og så skubber jeg hele bladet den retning. Altså i retning af selve armen. Så sørger for, at armen ikke vipper ned. Så hvis jeg gør det. Altså man skal skubbe lidt til den her vej. Så ryger det af. Så hvis jeg lige slipper den tilbage, så kan jeg klikke den på igen, så den klikker sig på. Så hvis jeg trykker ned her og skubber i den her retning på selve armen her, eller på selve viskerbladholderen, så kommer den af her. Så kan man pille det af. Men og så kan man montere sin nye, som man kan købe enten på en tankstation eller hos en autodelsforhandler. Det skal jeg have gjort, fordi at den her, den er faldet af. Der er noget af det her gummi, der er faldet af på de her Valeo viskere. Så det er super.